Hej sammen og velkommen til min første video på den her kanal. Det er simpelthen min første video på den her kanal her, og i dag så er simpelthen en ny Fortnite. Yes yes, det gør vi simpelthen. Velkommen til min første video på den her kanal her. Håber I tager rigtig godt imod den. Det vil det i hvert fald gør mig rigtig glad. Han glad dreng. Men i hvert fald, jeg er simpelthen lige skiftet til controller, jeg spiller tastatur og mus, så ja, jeg har lige skiftet om til controller. Så det bliver bare rigtig fedt, jeg kan stadig nogle tricks, fordi jeg har engang spillet lidt over controller, men det var kun en uges tid, så gad jeg ikke det mere. Men jeg har i hvert fald skiftet over til controller, så det er i hvert fald det, jeg spiller på i dag. Men i hvert fald, så skal vi simpelthen i level 30 i dag og få den her lækker pickaxe, det er i hvert fald min. Yndlings pickaxe. Den her, i hvert fald to af den. Den vil jeg virkelig gerne af. Den her virkelig gerne af. Ej, nu går vi ind i traileren. Ej. Åh. Ja. Det er så fint, det er så fint, det er. Men simpelthen den her, den vil jeg virkelig gerne af. Men inden vi lige hurtigt går i gang, så skal vi simpelthen lige varme lidt op i Creative, tænker jeg så. Det er bare op i Creative, og vi laver simpelthen vores egen lille Creative bane der. Boom boom, perfekt. Så præcis bare i Creative. Så er vi simpelthen lige kommet ind på et edit map varm op tænker jeg, så det er bare at gå i gang med de små edits. Ja, I kan se her, jeg skal virkelig lige at træne på de her editor. Det går ikke så godt lige nu. Også det ved skole, jeg har ikke lige varmet op helt. Men i hvert fald, så skal jeg bare lave nogle stykker af dem her. Og hvis I vil have det, så når jeg rammer de 10 subscribers, så kommer der simpelthen en edit, eller mit settings ud. Så simpelthen kan se det, hvis jeg har lyst til det. Så i hvert fald her, så kommer der en lille bitte timelapse, mens jeg editor de her plader her, eller plader væk her, så view den timelapse. Sådan der. Yes. Jeg tager simpelthen de her fire levels, fordi det her, det kan jeg ikke helt endnu. Men i hvert fald tager de her fire levels om dagen, og så ja. Så nu tror jeg lige, at jeg går en gennemgang af dem her igen, og så vender jeg simpelthen tilbage, når jeg har forladet dem. Og så lad os hoppe ind i Creative efter og freebuild lidt, så jeg kan se, hvad jeg kan. For det er sådan en mere vigtig sådan, hvad kan jeg? Men vi selvfølgelig også ind i et rigtigt game efter, så yes, nu varmer jeg lidt mere op, og så men jeg simpelthen lige måtte tilbage, når jeg simpelthen lige er varmet op. Går fint nok lige nu, der ser det ud til, at jeg kan ædre lidt goodies. Nu er jeg simpelthen lige kommet ind på mit world her, så nu skal der bare krakkes noget nu. 90's, og jeg har ikke forstået at lave de her double 90's igen, men nu skal jeg nok prøve at lære. Ja, ja, så jeg kan stadigvæk. Så chill det der, hvor man lige. Ja, du ved, I ved i hvert fald, hvad jeg mener med, at sidde lidt herinde og ja. Og så spørger jeg, om jeg har lært trick her med, at komme ind ad døren. De prøver at få væggen op. Ja, vel. Hold on. Så er det bare op. Bare lige crank der, og så lige dem op her.
springe den der og så op her. Op på high ground, og så gå herop. Ej, for sindssygt. Nu kan lige bygge, og så er han nede under mig lige nu. Jeg har stadig high ground, men kommer op her. Fyre dem her. Tag den. Hop ned os. Bum, lad ham. Men i hvert fald, jeg vil lige sidde og... Jeg så hurtigt lige at crank nogle 90's og... Ja, det er, jeg ved ikke, hvad det hedder, den der. Men i hvert fald, så vil jeg lige sidde og spille lidt herinde, og så... Skal simpelthen gang med noget solo her. Og hvis jeg også gerne vil have det, så kan I simpelthen lige gå ned i kommentaren, og så kan I simpelthen skrive, om jeg skal lave en arena-serie, hvor jeg spiller arena, så jeg prøver at komme i så højt som muligt. Men jeg har allerede spillet lidt, så jeg er kun i division 3, tror jeg, har 400 points. Jeg ved ikke, men sådan noget andet stil. I hvert fald så, skriv lige i kommentaren, om jeg skal lave det sådan noget. Så vil jeg få overvejet. Nå, jeg vil ikke bygge mere, men i hvert fald. Nu vil jeg begynde at bygge lidt mere, så skal vi simpelthen bare i gang med at spille lidt solo. Okay, så har jeg lige været og crack lidt 90's creative, for nu burde jeg være varm nok til at lave min edit og alt sådan noget der, så det bliver super fedt. Så nu tænker jeg faktisk bare, at vi trykker ready, og så skal vi selvfølgelig ind og have den her smukke pickaxe, ikke den her. Men den her, den er i hvert fald voldfed, den er voldfed på sit level. 150 V-bucks. Godt overveje, men det kunne godt være. Men det gider vi ikke, men det gider vi selvfølgelig ikke. Så nu, der har været en solo game, så tager vi det nogle games, sådan det simpelthen går. Sådan det er, så jeg simpelthen kommet ind i et game, og jeg tænkte simpelthen, at vi lander holde i, fordi der er altid lige nogle mats og masser af huse. Jeg synes ikke, folk lander os meget. Jeg ved ikke helt hvorfor, men altså, det gør jeg i hvert fald. Så lad os bare come down to the holly. Ja, jeg tager bare det grønne hus her, det er i hvert fald lidt der tættest på. Vi tager det der tiste. Psyk. Okay, vi får simpelthen den dumme pump. SMG, ja, perfekt. Godt, så nu kan jeg bare emosætte folk, fordi jeg controller. Ja. Så det er 2 trapper, det er godt. Men lad os lige komme op på taget, altså... Jeg har aldrig rigtig prøvet at lande her, sådan rigtig holde for, men der er ikke nogen kister på taget. Okay. Så det er bare så super fint. Jeg skal være lidt hurtig til at sætte min inventory, men det tænker jeg, det kommer med tiden. Jeg skal bare gøre det en masse gange. Det er ikke noget, jeg går ind i creative for øver på, det er ikke lige sådan noget. Lige sådan en nære, perfekt. Goodies. Er der overhovedet land nogen? Hvad er der? Der er en derovre. Please en skar. Okay. Jeg har nades. Så. Nu skal han den dø. Psyk. Er der nogen? Er der nogen? Det er jo så snart. Baby. Jeg kan ikke finde den her. Jeg troede seriøst lige, at jeg skulle tage at give op der. Nej. Det var grovligt galt der. Ej, jeg synes slet ikke, jeg spillede den sådan der. Jeg synes overhovedet ikke, jeg spillede den sådan der. Det var faktisk vildt dumt. Jeg skal bare skudte ham med det samme. Jeg skal bare lægge ud det der. It was so close, bro. Jeg ser, jeg får lidt mats, og så lige... Det var heldigvis ikke en af de sværeste. Men alligevel, det var voldumt der. Jeg skulle bare have skudt ham med det samme, og ikke gå over til SMG og den. Der har været en spiller, right? Okay. Tag hvis du går hen og looter. Ja, det gør vi bare. Giv mig alt det der. Sådan det. Nej. The gang. Det gang her. Nej. Det var det overhovedet, jeg simpelthen ikke der. Men nu tænker jeg i hvert fald bare, at vi skal ind i zonen, og så bare lige glemme alt det der, det gang er der, fordi dem giver jeg ikke lege med.
de har i hvert fald fået fest, besøger en anden en derovre. Vi var bare lige så stille og roligt forbi ind i zonen, for nogle kills lidt længere ind af gamet. Men skriv lige ind i kommentaren, hvad I synes, om det er et godt map det her, eller om hellere vil have en gamle sæson tilbage. Jeg synes, det skal vi nok skyde det for mig nu. Hvad? Shit, de er jo syge hovedet, dem der. Det var væk herfra lige. Okay, de kan lige vel finde at ramme, mand. Hallo. Er det bamsesus? Er der nogen, der har plukket bamse? Okay, lad os lige heal først. Jeg tror ikke med, jeg skal heal. Nå. Jeg bliver så skudt fra. Nøj! Okay, hvad hedder det? Jeg lige går til tubus igen, fordi jeg gider sgu ikke rigtig det der. Jeg gider ikke rigtig, at jeg bare sådan helt tiden skal tabe, fordi at jeg føler helt tiden, at jeg er så langsom over tastaturer, så derfor jeg spiller over tastaturmus, og det føler jeg bare lige lidt bedre med, så det er derfor jeg simpelthen spiller over tastaturmus den her runde. Okay, vi lander simpelthen laser late. Det tænker jeg i hvert fald en rigtig god start, fordi jeg føler, jeg er lidt mere tryhard over tastaturmus, fordi det har jeg spillet med lige siden the old days. Jeg kan godt se, at det der med controller, det var sjovt, men det er sgu bare ikke, det er så sjovt lige nu. Den er der. Er der simpelthen lige der? Er det en SMG eller en pistol? Det var ikke. Det var ingen af det ene. Den her pistol her. Ja, det tænkte jeg nok. Sådan der. Sidste her, jeg var simpelthen tag on pixel. Simpelthen bare pixel nu, fordi jeg tager ingen chance her. Jeg tager en nothing chance. Væk med ham. Væk med ham. Nu ser man bare lige tilbage til farm og loot det hus i resten af sig. Se om der kommer til farm der gæster. Det kunne være lidt hyggeligt. Nære, perfekt. Hvor er det godt, der er nogle minis der. Så kan vi tage med der. Vi tager lige dem der. Jeg skal også stort lige være varmet op over computer og sådan noget, så jeg ved, at det gør det fint. Den er frugtbar her, vi tager den der. Fedt. Nu ser vi, at vi skal lige ind og se resten af byen, der er den fight, den jeg har ikke hørt noget herinde endnu. Der var deroppe. Ej, jeg tager to A'er med. Goddammit, vi skal honning rifle lige. Der var den derovre, jeg tager den aldrig her nu. Hvad laver han? Okay, hej. Jeg ved ikke lige, men nu. Hvad er det for ham? Perfekt. Det er altså lige på hende. Hvad laver de? Hvor er jeg ude af dem? Spændende der. Nu kan jeg bare sådan der. Giv mig den der. Ham der derude. Okay. Masser nu. Hvad laver de?
Okay. Nøjeren. Nøjeren, men alle sammen var bare alligevel dårlige, så der. Jeg synes faktisk ikke, det var så rart, de bare gik mod mig alle sammen. Er der flere? Op i nejden, let's go, vi tager det big til der, Woody. Er der flere? Okay, ja. Yeah. Jeg tror faktisk, det var faktisk bare det på det her. Lazy Lake! Lad os gå, er det her en chest, eller noget her? Perfekt. Okay. Jeg tænker, folk har været over i huset, så nu tænker jeg bare, at vi skal prøve at komme ind mod midten. Se, hvad der sker. Pistol harpoon, der var der et. Okay. Let's go, nu er vi ikke så langt væk fra pickaxen. Sløbfisk. Oh, let's go. Okay, godt så. Perfekt. Sløbfisk. Den tager vi med, hvis det er min, så tager vi floppers. Perfekt. Dommelut. Så er vi her. Der er noget, jeg tester. Hvad er det? Skal lige op til dem her. Der. Op på high ground. Bang. Why are you running? What's up? Okay, jeg ved ikke, hvad man har fightet mod, men han løber virkelig ikke fra mig. Vi skal ind i zonen nu. Goodies. Så tænker jeg, det var det. Nok action. Sådan lige her. Hvordan er der en? Det er faktisk lige her om, så. Lad os komme af stig afsted. Vi klarer en fighter. Du er ingen søg. Tænderne op og sag. Jeg har. Nej, ja. Nej, afsted. Nu skal vi faktisk bare ind mod søgten, og så skal vi have lidt. Ah, med spøgelser, ikke? Der har vi sådan rimelig meget af, men vi kan godt lige farme lidt mere, og så få de to. Om der er ikke den masse, let's fight ham, så vi kan. Fordi han ikke har så mange mats, der kan han ikke bygge, og så kan vi have fyldt edit på ham. Men nej, jeg vinder det her game her, det er da sikkert. En helicopter coming. Lad os lige gå ind og loot det der hus der. Den der helicopter kan man ikke gå. Der står endnu en helicopter. Lad os komme herind, og så lad os lige se her. Jeg skal lige ind her. Ja. Goodies. Og det er faktisk rimelig godt stabilt lootet, synes jeg. Okay, der er en der. Jeg ved ikke, om han er gået. Er han gået? Hallo? Hallo? Nej, det ved jeg ikke, om han er. Det er ikke lige at tjekke helt. Lad os bare gå på bjerget der, for så bare have lidt hype om. Så har vi hygget vi med det. Pop drop in the back bar. Ja. Så sidder jeg lige nu. Nej, der er bare en chest.
Nøjeren. Lad os få den til. Okay, der løber en dernede. Nej. Mit aim, mit sidste kunde. Okay, ham der tager altså en helikopter. Why are you running? Ej, ham der piker jeg ikke. Jeg gider sgu ikke pige dig, du har en snipser. Okay, han er ikke så det gode, ham der. Han er sådan en lille nybegynder over controller, ham der. I tager med kill. Han har loot. Kom hjælp det der. Han er ikke dårlig. Hvad fanden altså? Jeg kommer her. Der. Jeg skal fandme ikke der. Her er det lykkeligt, det siger jeg bare. Why are you running? Han gad simpelthen ikke. Han gad ikke snakke med mig. Hvor er han igen? Han sagde, at han skal lege. Åh, men altså. Læg dig! Skidt på, man! Skidt på! Skidt på!
tagged for one foot. Det er mig, han er tilbage, lol. Det er flot, du kan finde noget spray. Ah, men du har alle de der små mythic ting der. Det er flot. Let's go, boy! Let's go! Lad os lige få... Hvad for en dansk skal vi tage? Den der. Let's go! Første... Hvad hedder det? Første game over tastatur mus. Og vi vinder simpelthen i første, vores første game. Hvorfor kan jeg ikke min mus? Den er helt væk. Kan vi lige hjælpe? Ja. 7 kills! Let's go! Let's go! 7 kills. Yes, det var simpelthen det for den her video her. Vi fik desværre ikke PX, men jeg tror simpelthen vi får den i næste episode, fordi vi mangler ikke særlig meget, så får vi den nemlig, og det bliver super super fedt. Jeg fik simpelthen et win, så det er virkelig virkelig fedt. Første game over tastatur mus i dag. Så yes, jeg holder lige en pause en dag eller to til tastatur mus, men jeg er rimelig cracked. Men i hvert fald, så husk lige at smide et like og subscribe, hvis I godt kunne lide den video her. Og husk det med jeres venner, så vi kan simpelthen få den her kanal op og runde de 10 subscribers. Det kunne være så fedt, det er mål 1. Og ja, så skal jeg nok få at vide af mine settings herunder. Settings, ja ja. Så den skal I simpelthen nok få at vide, når vi retter de 10 subscribers. Så let's go. Så det var simpelthen bare det for den her video. Husk at like og subscribe. Så er der ikke så meget at sige. And I må have en god dag. Vi ses alle sammen. Hej hej.